Det er ikke nogen ghetto. Jalør Boulevard er jo ikke en ghetto. Det er meget mærkeligt, at du kalder det ghetto, fordi det er det. Nej, det er ikke noget ghetto her. Hej, Anette. Hej, Søren. Jeg hedder Anette, og jeg bor i AKB København på Jalør Boulevard, og det har jeg gjort i 30 år. Mit navn er Søren Emil, og jeg er formand for AKB Lundtoftegade. Jeg har selv boet her i knap 8 år. Vi er jo tilsyneladende i fare. Hvem vil gerne bo i en ghetto? Vi er ikke nogen ghetto. Jeg havde lige anledning til at gå og kigge lidt, inden vi mødtes. Ja. Og jeg har virkelig svært ved at forstå, hvad det er, der er så problematisk og slemt ved jeres hjem. Det er noget møg. Det synes jeg er dybt forarvende og frustrerende, og det vil vi selvfølgelig kæmpe med næb og klør for ikke kommer til at ske. Hej. For tiden har vi 5 aftener en kaffevogn med rundt i området i Lundtoftegade. Hvad er frisk med en kop kaffe? Hvor vi inviterer beboerne til en snak om vores fælles fremtid sammen. Og så var der sådan en til dig. Enten skal der sælges boliger, eller også skal de nedrives. Ja, det vil være trist. Og det er meget uheldigt, fordi der er mangel på boliger i København til almindelige mennesker. Så har vi ikke nogen steder at bo. Det er jo fuldstændig nyrenoveret bygninger, ser det ud som om, og med lækre udearealer og hele muligheden. Ja, det er et meget rart område, efter vi har fået renoveret det. Jalør Boulevard er jo ikke en ghetto. Det er meget mærkeligt, at du kalder det ghetto, fordi det er det ikke længere. Altså alt det, vi har kunne have indflydelse på, har vi jo prøvet. Vi kan mærke forskellen. At der har været ballade, men ikke nu. Vi har blandt andet fået renoveret herude for 194 millioner kroner. Og lejligheden er blevet meget attraktiv. Det er ikke noget ghetto her. Jeg elsker at bo her. Det er ikke nogen ghetto. Prøv at køre en gang. Vi er glade for at bo her. Også mine børnebørn. De er lykkelige. Og vi har ikke noget ballade herude med jer. Vi vil gerne byde på en kop kaffe senere. Det er jo de reelle kriterier og tal, som ligger til grund for, hvorvidt man er en ghetto eller ej. Det er jo de her 5 berømte kriterier, som ligesom afgør, om man er på ghetto-listen. Et af dem er det her med antallet af kriminelle, hvor det er en beboer, der gør udfaldet. Og det er jo selvfølgelig lige så frustrerende, at det er marginaler og Excel-ark, der afgør, hvorvidt vores hjem skal rives ned. Nå, den putter vi tilbage om den her. Jeg ser ikke Lundtoftegade som en ghetto. Det er ikke okay, at de river den ned. For det er et dejligt sted at bo. Det er selvfølgelig noget, vi knap har fantasi til at forestille os, hvis nogen af vores naboer, eller jeg for den sags skyld, skal smides ud af vores hjem, fordi vi ikke er værdige til at bo her. At der er ikke nogen, der kan rive det her ned eller sælge det her om ørerne på os. Det vil være... Jamen, det vil være så uretfærdigt. Jeg håber simpelthen, at de her sådan, lovforslag ikke bliver gennemført. Så ja. Jeg slås for sagen. Det er godt at høre.